stille, jeg to. Hugo! Den første julefrokost her, den var sød og sjov. Slip ham løs. Lige på stedet. Alkohol og scenearbejde, teater, film, fjernsyn, det er en meget farlig cocktail. Den skal man absolut holde sig fra. Vi havde jo alle sammen brænder på, ikke? Men du er alt for barm Gud, hvis den havde været ægte. Det er, for det første kan man slet ikke koncentrere sig. Og fordi hvis man er fuld, så skal man holde sig langt væk fra teater og film og fjernsyn. Så kan du ikke koncentrere dig, kan ingenting. Og hvis det lykkes en skuespiller at fremstille en brænder, som man tror, han er fuld, så er det flot. Og det er det, du siger, det er, at de troede, at måske at vi havde drukket fulde under det. Det var der absolut ikke tale om. Torvald, hent dem. Hanse, smut. Står der i overenskomsten, at jeg skal hente folk på lokum? Ikke en skid. Han kan sgu selv hente sine folk fra lokum, hvis han vil have dem ud. Sådan et kapitalistsvin. Men så kan man selvfølgelig tilføje, så har vi studeret det i marken.